Mine damer og herrer, meget velkomne her til Tony Kranz Birthday Bash! Håber I har det godt, meget godt alle sammen. Vi skal lige begynde at spille noget rigtig god musik for jer alle sammen her. Så vi skal begynde med noget Gasoline. Og det første sang, det er altså en hyldest til min fætter i København, han hedder Jesper. Han giftede sig i dag med sin dejlige nye kone, Julia. Så den her sang, det er altså til Julia for Jesper, eller for os til Jesper og Julia. Ja, okay? Foruden altså også til alle kvinderne i salen, men først og fremmest til Julia. Så kører vi. Tillykke Jesper med din dejlige kone, jeg elsker dig for altid. Hold så op. Og så var det jo det, at inden en dejlig kvinde bliver